Hvor god er du til at holde et møde på en skala fra 1 til 10? At kunne lede et møde eller en proces er en central kompetence for en god leder. Og i dag vil jeg dele et af de vigtigste værktøjer, jeg lærte ved min tid ved Kæresbollerne. Et værktøj, der vil hjælpe dig med at holde et møde, der både får dig og dit team til at shine. Velkommen til dag 4 i 100 dages ledertræning. Værktøjet hedder I Do Art, hvor hvert bogstav i I Do Art står for et element i din mødeledelse. Og de elementer skal jeg nok dele om lidt. Først vil jeg dele formålet med værktøjet. For det første så er det et forberedelsesværktøj. Det er genialt til at forberede både dig og selve mødet. Simpelthen hjælpe dig med at få tænkt igennem, hvad er det rent faktisk, jeg gerne vil med det her møde. Hvad er det, jeg gerne vil bruge min og de andres kostbare tid på. Og den anden del af formålet, at skabe klarhed for alle deltagende i mødet. At sætte en tydelig ramme for mødet eller processen, der gør, at I kan spille hinanden gode, og I kan være effektive sammen, fordi I navigerer med klarhed over, hvad det er, I gerne vil opnå, og hvad det er, I er samlet omkring. Okay, let's do it. Lad os gennemgå værktøjet I Do Art. I'et står for intention, så hvad er din eller jeres intention med mødet? Eksempelvis, skab klarhed over de aktuelle udfordringer i afdeling X, og lave en konkret handlingsplan for at sikre fremdrift. Og DO står for Desired Outcome, så hvad er det konkret, I skal stå med, når mødet er slut? Hvad er det ønskede udbytte, der afgør, om I lykkes med mødet eller ej? Et eksempel kunne være en handlingsplan med klar ansvarsfordeling og deadlines. Og A'et står for Agenda. Den kender du. Men forskellen er her, at du er blevet tvunget til at tænke over, hvad du rent faktisk gerne vil have ud af mødet. Og det betyder, at du kun laver agendaer, altså dagsordenspunkter, der er ultra relevante. Et eksempel kunne være check-in, fælles billede af udfordringerne, idégenerering på løsninger, valg af løsninger, ansvarsfordeling og deadlines. Og check ud. Og R'et står faktisk for 2 ting, nemlig roller og regler. Hvilke roller kan det give mening at have til stede i mødet for at støtte processen? At tale eksplicit om rollerne, det hjælper alle folk på mødet med at forstå, hvordan de kan bidrage, hvordan de bør bidrage og ikke bør bidrage til mødet. Og er der nogle regler, vi med fordel kan lave, for at vi hjælper hinanden med at nå vores desired outcome? Et eksempel kunne være, Mark er mødeleder, Inga tager referat, Lotte faciliterer idégenereringen, Heine står for forplejning på mødet. Reglerne for det her møde er, at telefoner og computer bliver i tasken. Der er brug for nærvær og fokus, før vi når i mål med det her. Og til sidst T'et, som står for time. Hvad er tidsrammen for mødet? Og eventuelt med en underopdeling af tiden. Et eksempel kunne være, mødet i dag er fra 9.00 til 10.15. Der er afsat 5 minutter til rammesætning og 10 minutter til check-in og check-ud, og ellers et kvarter til hver af de andre dagsordenspunkter. Wow, sikkert et dejligt møde at få lov til at deltage i. Og den sidste afgørende pointe, det er, at du præsenterer den her I Do Art i starten af mødet, så rammen lyser klart for alle. Måske du da sender den ud på forhånd. God fornøjelse med værktøjet I Do Art. Skriv ind til mig, hvordan dit oplevelse er med at bruge værktøjet. Og hvis ikke før, så ses vi i næste træning. Tak for nu.